Så Camille, tillykke med, at du er blevet tantramassagebehandler. Så hvad er din største læring i de her 2 år? Største læring? Hvor skal jeg starte henne? Jamen, hvad kan man sige? Sådan helt basic, så har jeg jo lært at finde hjem til mig selv. Elske mig selv. Jeg har lært at sætte mine grænser, sige til og fra, bede om hjælp. Styring til det, uanset hvad hjertet må begære. Hvis man vil det nok, så finder man vejen. Den sværeste læring i de her, eller den sværeste, som du har skulle igennem, hvad har det været? Så er vi tilbage til alt lortet. Ja. Alt det lort, man har mødt undervejs i livet, der har skulle rummes, fagnes og mærkes og give slip på. Der har været rigtig meget. Ja. Hvad er det, der har kunnet gøre, at du har kunnet slippe det? Jeg vil sige, den rummelighed, der har været, at det, at man, jeg har jo bare kunne være mig med alt, hvad jeg er, og lige meget, hvad der måtte komme, så var der plads til det. Den støtte, der har været i min proces, altså har gjort til, at jeg bare har kunnet give slip og give lov til at give mig selv, nå ind til mig selv. Så et sidste ord på vejen, hvis du skal sige noget omkring dig. Omkring mig? Jeg har ikke gjort det. Ja. Det har været fantastisk. Jeg ville ikke have været foruden. Virkelig ikke. Det givet alle mennesker vil på et eller andet tidspunkt i deres liv blive klar til at gennemgå sådan en rejse. Mm.